Jo, hvad så alle sammen, og jer velkommen til den her video. I har nok stillet jer selv det spørgsmål rigtig mange gange. Hvorfor er det, at min Android-telefon er så dårlig kvalitet sammenlignet med en iPhone måske på både Snapchat og Instagram? Det vil jeg give jer svaret på i dag, fordi der er faktisk en meget simpel forklaring på det hele. Hvis der vi tager iPhone, der er en iPhone 4, der er en iPhone 5, iPhone 6, iPhone 7, iPhone 8 og så en iPhone X. Det er lige omkring 10-15 telefoner, de har lavet, tror jeg. Men hvis du tager på Android-side, så har de altså omkring, lad os sige, måske 10.000 forskellige mobiltelefoner. Så derfor, hvis man nu er app-udvikler som Snapchat og Instagram, de er, så er det altså lidt svært at kunne lave den her app til både iPhone, hvor de er måske 15 mobiler, det er ikke så svært igen, men når de skal lave det til alle mobiler på Android, så bliver der et lille problem, fordi det er 10.000 mobiler, de skal lave til, så det kan godt blive et problem. Snapchat og Instagram, de bruger viewfinder, men de bruger hver sin viewfinder. Snapchat, hvis vi tager det som eksempel, hvis der er vi sådan optager her, så lagger det ikke rigtig specielt meget. Der er ikke noget problem der, hvis man optager. Går man over på Instagram derimod, så kan man godt begynde at mærke, det bliver lidt mærkeligt, hvis der er man sådan begynder at optage og sådan noget. Og det er der faktisk en... Nå, nu var der lige lyd på. Det er der faktisk en helt simpel grund til. Hvis der er vi går ind i Snapchat her engang, og vi ligesom har et billede her. Der er vi ligesom tager et billede, kan I ligesom se der, at sådan faktisk... Så er kvaliteten på det her billede faktisk nogenlunde fint, men det er så fordi, der er lys nok. Hvis jeg vil så prøve på at tage lyset ned engang. Det er altså lidt svært at så ligesom lave det forhold nu, fordi der er ligesom også lys udenfor. Hvis vi så tager, og så ligesom tager et billede, der er lidt mindre. Så kan jeg så godt se, at kvaliteten på det her billede her, det er altså blevet en lille smule ringere, kan man sige. Og det er helt simpelt, fordi at hvis du skal tage billeder, så skal der selvfølgelig være lys. Men grunden til, at kvaliteten er så dårlig her i forhold til, hvis du tager en iPhone for eksempel, det er altså fordi, at Snapchat vælger at bruge viewfinderen fra videokameraet. Hvilket vil sige, at hvis I ikke ved, hvad en viewfinder er, så er det bare det her. Det kan man sige, det er en viewfinder, der skal over til billedet. Det her, det er en viewfinder. Det er bare sådan, det er bare det der preview, man ser. Men det Snapchat gør, det er, at den viser det billede her. Og så er det bare, den tager bare et screenshot af det, og derfor bliver kvaliteten ikke så god. Hvis vi nu går hen og tager et billede her, hvis jeg tager et billede her mig selv. Så kan man se, at kvaliteten på det her billede, jeg ligesom har taget her af mig selv, det er ligesom langt bedre i forhold til, hvis man nu tog det på Snapchat, fordi nu kan vi lige prøve at tage på Snapchat også. Så kan man se, at der er en væsentlig forskel, og det er altså fordi, at forskellen er, at den bruger en... det er godt nok svært at se forskellen, ikke også, det ved jeg godt. Men det er fordi, at jeg ligesom er i god lys. Men hvis man er ude i normal belysning, hvis du er til en fest for eksempel, så er der ikke så god belysning, så kan det godt blive rigtig, rigtig, rigtig krynet. Jeg kan prøve måske lige vise et eksempel her eller sådan noget. Der er det altså rigtig krynet, og det er det måske ikke på en iPhone, men det er altså fordi, at hvis du bruger det her på billedviewfinderen her, så kan den gå hen og så sådan vise kun 5 billeder i sekundet og sådan noget video. Den vil altid gerne ligge på omkring 25-30 billeder i sekundet. Så derfor viser den altså så mange billeder her i sekundet. Fordi den skal vise så mange flere billeder, så skal den også bruge noget mere lys. Og det er egentlig bare sådan noget lidt avanceret kamera noget. Men jeg håber ligesom, I forstår det lidt, at Snapchat bruger viewfinderen på video. Tager du et screenshot fra en video, så er det ikke lige så godt, som hvis du nu tager det et rigtigt billede. Ikke? Det kan man ikke gætte frem til. Så det er altså derfor, at Snapchat-kvaliteten den er grynet. Hvis vi så går ind til Instagram, så er der jo, hvis vi bare tager et billede her engang. Så vi tager et billede her. Så loader den lige hurtigt, kan man se, når den har taget billedet, og det er så fordi, at den tager et rigtigt billede på Instagram. Det kan man så sige, det er både godt, eller det er både godt og skidt. Hvis man nu sådan optager rigtig meget, så er Snapchat faktisk godt nok. Hvis du nu optager rigtig meget på Instagram, så er det ikke så godt igen, fordi den bruger kamera viewfinderen her på, hvilket vil sige, at hvis der ikke er særlig meget lys, så skruer kameraet shutter speed ned, og shutter speeden, det er sådan noget, hvor den sådan... For at sige det nemt, så shutter speed, hvis du skruer den ned, så har den behov for mindre lys. Så den skruer shutter speed ned, og så begynder det også at lagge lidt. Og det kan godt være, at det ligesom ser lidt mærkeligt ud, men det er simpelthen bare sådan i kamera det. Og det kan selvfølgelig godt være lidt træls, men sådan er det nu engang opbygget på Instagram. Så Instagram, den bruger billedviewfinderen. Den tager et billede, og så optager den det der billede eksempel der. Den optager den, og over på Snapchat, der tager den videoeksempel. Og så optager den et screenshot af videoeksemplet. Og hvis jeg nu sådan spørger jer selv, Jax, jeg skal have en mobil, der er mega god til sociale medier, og den skal bare kunne det hele, den skal bare fungere på alle de apps der. Hvad skal jeg så vælge? Jeg vil ikke anbefale at købe OnePlus. Jeg vil ikke anbefale at købe nogen som helst Android-telefon, for den sags skyld. Fordi altså, om man ved det eller ej, så har iPhone altså bare den bedste mulighed for, hvis du skal have sociale medier. Og så vil jeg nok spørge jer selv, hvorfor Jackstyle, hvorfor jeg så bruger det her? Er det fordi, du er sponsoreret eller noget? Og nej, det er ikke. Jeg kan bare bedre lide Android-styresystemet end en iPhone, fordi der er nogen, der siger, det er så meget mere simpelt, det er så meget nemmere, det er så meget cleanere og sådan noget. Og det synes jeg altså ikke, fordi der er nogen indstillinger i... jeg kan bare bedre lide, at man ligesom kan customize det hele, som man ligesom gider, ikke også? Det kan jeg bedre lide. Så derfor har jeg ligesom valgt at bruge Android. Men altså, hvis der man skal have en mobil, der bare kører derudaf på både Snapchat, Instagram, whatever, Facebook eller sådan noget. Altså, Facebook lige virker så fint nok. Men bare generelt sådan nogle billedkvalitetskamera-apps. Så er det altså med at bruge en iPhone, fordi det er bare der, det er bedst. Men der er håb endnu, fordi hvis I nu har en Android-telefon, og I skal ikke til at gå ud og investere i en ny iPhone eller et eller andet shit. Så er der faktisk håb endnu, fordi at Snapchat, de har altså for øjnene op for det her, fordi at der er 60% til 65%, der bruger Snapchat på Android af hele deres fanbase. Så at det er så skraldt på Android, det er lidt et problem. Så derfor har Snapchat altså, de er i gang med lige nu, og så bygge en ny og fuldstændig ground up, der er de ved at bygge en ny Snapchat app.
kun til Android, som der ligesom skulle virkelig bedre, fordi Google de har altså gjort det lidt nemmere for sådan nogle app developers at kunne bruge sådan den samme kamera ting, så de ikke sådan til at skifte imellem hver mobil, fordi det her er jo ikke det samme kamera som der er i en Samsung, og så skal de til at lave hver sin version af appen og sådan noget. Det skal de slet ikke. Der har Google så lavet noget, hvor det ligesom kan bruges universelt, så det er jo, det bliver smart, men der er ligesom ikke nogen appudviklere, der har fået fingeren ud endnu. Men det skulle gerne løse problemet, og jeg ved ikke, jeg kan ikke sige, hvornår den Snapchat update kommer, men den kommer i løbet af nogle måneder, tror jeg. Jeg tror allerede, altså, som I kan se her på min Snapchat, den er allerede lidt mærket, fordi der er sådan noget hoved ude i siderne her, så den er allerede lidt opdateret. Men der skulle gerne komme noget updates på vej her i 2018, hvor jeg tror allerede, ja, her i 2018, at Snapchat det ligesom skulle være fixed på Android, og det ligesom ikke er så skralt, som det faktisk har været indtil nu, fordi hvis man ligesom tager et billede, når der ikke er så meget lys, så ser det røv. Til gengæld video på Snapchat, der kan jeg næsten ikke sige noget, altså jeg har ikke betalt noget for den her, jeg har så fået den ikke også, men altså i forhold til, at den koster det halve af en iPhone X, faktisk under det halve af en iPhone X, så giver den altså fint nok videokvalitet, fordi videokvaliteten på Snapchat og Instagram bare sådan på mobilenheder alligevel, det er så grynet og så dårlig kvalitet, selvfølgelig afhængig af lys, men lige præcis bedre. Hvis der man sådan har tænkt sig sådan at tage mega mange selfies, som man bare skal bruge på Instagram inde på Snapchat og sådan noget, det er rigtig dumt. Fordi der bliver kvaliteten ringe, hvis man det bedste choice, man ligesom har for at få god kvalitet for frontkameraet og bare kameraet hele tiden med billeder, det er egentlig kameraet, så er det så kort sagt. Så ja, jeg håber, I kunne bruge den her video til noget, hvis der var, I sådan, sad og undrede jer over, hvorfor fanden jeres Android-telefon, den ligesom ikke var så god, og jeg nu har anbefalet den her mobil med Snapchat og sådan noget, det fungerer lort. Jeg bruger den her mobil, og jeg synes, kvaliteten den er helt fin, så længe der bare er lys nok. Godt nok med Instagram-videoer, der ser det godt nok rigtig pølse ud, for der er begyndt at lagge lidt, og det har jeg blandt andet set på andre, der også har brugt det. Hvis I for eksempel har, jeg ved ikke, hvis der er, I ser nogle YouTubers Instagram stories, hvor man kan se, at de bruger en Android, så kan I se, at det lagger, men det er altså fordi, at den skruer shutter speed ned, fordi det er fordi den bare optager det der billede viewfinder der, og det er ikke specielt godt. Den skal gerne kunne sådan hoppe frem og tilbage, og det er nemlig det, den gør på Apple. Der hopper den fra billedet til, at den skal lave en video, når du sådan skal til at optage. Så i hvert fald, jeg håber, I nåede den video, og hvis I fandt det brugbar, så må I mærke gerne smide et like, og så må jeg gerne sådan fortælle mig, om det er sådan nogle videoer også, I gerne vil sådan se mere af, sådan nogle, hvor jeg ligesom sådan går lidt teknisk i den. Der er måske nok mange, der ikke har forstået sådan helt videoen, fordi jeg siger en masse ting, som I måske ikke forstår. Men jeg håber ligesom, jeg sådan satte det lidt op, så det ligesom er til at forstå. Viewfinder, det er bare det der eksempel, der kommer. Sådan det der eksempel, man kan se, når man tager et billede. Ja, det er egentlig sådan der, og så er der ligesom en video til, når man tager video, og så er det en til billeder, fordi når man bruger billeder, så skal den ikke bruge så høj en shutter speed. Fordi shutter speeden, den skal gerne være det samme, som der er billeder i sekundet på video. Nu optager for eksempel den her med 30 fps, så skal der shutter speeden gerne være 30 eller mere. Gerne sådan dobbelt så meget. Så med billeder, der er det jo kun et billede, den tager i stedet for 30. Så det ser lidt sig selv, der skal man ikke bruge lige så mange, der er lidt unødvendigt. Og det gør ens mobil også brugt. Så i hvert fald, tak fordi I så med, og vi ses i min næste video. Hej hej. Hej Snapchat, jeg har bare lige optaget en video, hvor jeg snakker om, hvorfor kvaliteten på Snapchat den er lidt mærkelig på Android. Hvis I gerne vil se den video, så bare sig ja. Forresten, husk at tilføje min Snapchat. Tak.